Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det 9. december, og hvis I tør, vil vi præsentere jer for bogen At overleve med en velociraptor som kæledyr af Mette Møller. Det er en humoristisk bog for tweens, teenager og barnlige voksne. Bogen leger med spørgsmålet om, hvordan det ville være at have en velociraptor som kæledyr i det 21. århundrede. Bor du på en almindelig dansk vej, så gør du klogt i at have en kotelet i baglommen, når du går tur. Anders på 13 år får et æg tilsendt fra sin onkel i Sydamerika. I ægget gemmer der sig en velociraptor, som Anders kalder for Velus. Velus elsker at lægge sig i bagholdsangreb i kælderen, høvle skæld af sin numse med et rivejern og jage sit bytte i nabolaget. Den er samtidig pyntesyg og ekstremt selvoptaget. Alt hvad den dræber, ender på kompostbunken i baghaven, som er begyndt at lugte. Det generer naboerne, som desuden undrer sig over det 2 meter høje hegn, som Anders' far har rejst omkring familiens grund. De naboer, der kommer forbi og klager, har det dog med at forsvinde, og at dømme efter Velus' veltilfredse smasken, har den uden tvivl en blodig klo med i spillet. Hvad skal Velus lære for at passe ind i et moderne liv i en dansk forstad, og hvordan skal Anders og hans forældre overleve med en velociraptor som kæledyr? Bogen giver et anderledes bud på et populært emne, dinosaurer, inden for børnebogslitteratur. Det er en sjov historie om en grov dinosaur med en lidt aparte personlighed. Du kan få adgang til At overleve med en velociraptor som kæledyr på e-bog ved at følge linket under videoen. Her vil også være en rabatkode, så du kan få et super tilbud på at overleve med en velociraptor som kæledyr som fysisk bog. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en dejlig overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede.